Det nu går herovre. Det var da også smart at gå i læ. Det kan da heller ikke være våd. Altså, man kan jo gå derude. Ja, det kan vi da sagtens. Man kan gå derop, men pas på trappen på den her flat nu, når den er våd. Ja. Lige plads, så er det fanget derude. Nej, der må vi. Jo. Nej, der må vi ikke. Det troede man kunne. Det må man ikke. Eller hvad? Nej, det må man ikke. Man går derom. Nå. Så skal vi gå derover. Så gør vi det. Ja. Jeg fylder det i.